det bedste ved at gå på VUC side, det er menneskerne omkring en og lærerne, der støtter op om en, både derhjemme og på skolen. Mine udfordringer var nok, at jeg har meget læsevanskeligheder, så her er den hjælp, jeg behøver i forhold til min lærer, og her har man sådan lidt med, at man fortæller, det når vi nok, og vi skal nok komme igennem det. Man skal tage VUC, fordi hjælpen er helt klart. For hjælpen er der til den, der har lidt sværere ved det. For eksempel ligesom mig selv.